skal jeg lige forklare lidt om Bohrs model. Og det her, Niels Bohr, han var en dansk fysiker, som havde en vigtig rolle i forhold til udviklingen af kvantefysikken i 1920'erne. Og hans nye teori, den blev inspireret af en elektromagnetisk stråling, som var fremsat af den tyske fysiker Max Planck i 1901. Og ham her, han opdagede, at man kunne forklare bølgelængdens sammensætning af varmestråling, hvis det var, man antog, at lyset blev udsendt i klumper eller lyspartikler, som vi så i dag kalder fotoner. Bohrs atommodel går ud på, at et atom kan eksistere i nogle stationære tilstande, hvor det ikke udsender noget lys. Og det her har atomet så en bestemt energi. Men et atom, det kan også springe imellem de her stationære tilstande, og det kan det for eksempel gøre ved abstraktion, hvor det er, at et atom det absorberer, altså optager en foton, og dermed springer den til næste stationære tilstand med en højere værdi eller energi. Så kan den også springe mellem de her stationære tilstande ved emission, og det betyder, at et atom emitterer, altså udsender eller afgiver en foton, og dermed springer det her atom så til den nye stationære tilstand med en mindre energi. Ja, så har vi nogle energiniveauer, jeg skal forklare, og det beregnes via formlen En lige med minus 218 AJ divideret i n i anden. Og n, det er et almindeligt tal, for eksempel 1 eller 2 eller 3. Og n, når n det er 1, så er det den lavest mulige energi, og derfor kaldes den også grundtilstanden. Men hvis hvis energien er større end 0, er den her elektron blevet frigjort fra kernen, og man siger så, at det her atom, det er blevet eksisteret, altså anslået, når det befinder sig i en tilstand, som er større end vores grundtilstand. Ja, så skal jeg forklare lidt om, emission og abstraktion. Det har jeg jo forklaret lidt om, at det er jo, at abstraktion, det er jo, at et atom, det optager en foton, når det er, at den springer fra en stationær tilstand til en anden. Og emission, det er jo, at det her atom, det emitterer, altså udsender eller afgiver en foton, og ved at springe videre til en stationær. Ja. Så til sidst, så skal jeg forklare noget om emissions- og abstraktionsspektrum, eller spektrummer. Ja. Der kan for eksempel se her, der bliver den så fjernet, så den får der får den en højere ved det her, fordi den har absorberet en, så den får en højere energi. Og det gør den jo så også her. Der får den jo så en højere værdi i Nm. Og det gør den højst sandsynligt også her. Ja, det kan vi så se der. Ja, så får vi den lige tilbage. Ja. Så skal jeg forklare lidt om det her emissionsspektrum. Og det er faktisk, at når et emissionsspektrum det opstår, når atomer de henfalder til en lavere energitilstand. Altså de har en lavere energiværdi, hvis man kan sige det sådan. Så når det er, for eksempel vi hopper herop til,
Når den så hopper herned igen, så har den en lav, så er der sket et emissionsspektrum, fordi at den er henfaldet til en lavere energitilstand. Men det her emissionsspektrum, det dannes også ved, at der udsendes selvfølgelig lys ved det her spektrum. Og når der emitteres det her lys fra andre atomer, så kan det også danne sådan et emissionsspektrum. Ja, så er det et abstraktionsspektrum. Og det dannes ved, at når der er et lys med et kontinuert spektrum, det passerer gennem gas, så kan den her gas i visse tilfælde absorbere det her lys ved nogle bestemte bølgelængder. Og dermed forsvinder noget af lyset fra det her spektrum, kontinuert spektrum. Det forsvinder jo. Så derfor er der blevet afgivet noget, og så har den her gas så optaget noget. Ja, det var det, jeg ville fortælle.